Så kom dagen endelig. Adventures Tour 67,4, hvor vi har 3 elitesoldater, der drager på tur. Vi har gennemgået rigtig hård træning af både Steven Seagal, Bubber og Slettemætte, så vi kan kæmpe os ud af enhver situation, lyve os ud af enhver situation, og vi har de fornødne ting med. Bibelen og toiletpapir, fordi nogen bliver kede af det. Lad Gud være med os. Så er vi nået til næste step. Mission. Skaf noget mad. Og vi er 3 krigere. Hvad fanden, Pikachu? Du kan ikke sidde der! Mission nummer 3. Pis på et elhegn. Nu er vi nået dertil, hvor missionen virkelig trækker tænder ud. Folk er ved at gå sukkerkolde. Ja, der er sgu ikke ret meget liv tilbage. Hvor har du det fra? Det har du selv været med at købe. Stjæl! Det har vi stjålet, det der. 100%. Det er skarp træning fra Slettemætte. Det forsvandt bare. Ligesom Store Bededag. Der er sikkert mange af jer, der spørger jer selv, hvordan fanden tør I tage på sådan en tur? Og hvordan kommer I frem og tilbage? Vi kører rundt i det her pansrede møgsvin. Man tror, det er løgn, hvad den kan køre igennem. De fleste biler, de har jo kun forhjulstræk eller firehjulstræk. Den har 5-hjulstræk. Den trækker også på reservehjulet. Den indeholder 600-800 liter dieselolie eller jet fuel. Eller det er fuldstændig vanvittigt. Så hvis vi lige tager et bedre kig indvendigt. Der er sådan en her, jeg ved ikke, hvad den er. Der er i hvert fald nogle gear. Og rocket gear. Det er derfor, vi tør at tage afsted. Missionen er fuldstændig afbrudt. Vi blev ringet op med en frygtelig meddelelse. Det var vores tur til at gå rent. Så det har jeg sat ham i gang med. Skål! Så kom dagen endelig. Adventures Tour 67,4, hvor vi har 3 elitesoldater, der drager på tur. Vi har gennemgået rigtig hård træning af både Steven Seagal, Bubber og Slettemætte, så vi kan kæmpe os ud af enhver situation, lyve os ud af enhver situation, og vi har de fornødne ting med. Bibelen og toiletpapir, fordi nogen bliver kede af det. Lad Gud være med os. Så er vi nået til næste step. Mission. Skaf noget mad. Og vi er 3 krigere. Hvad fanden, Pikachu? Du kan ikke sidde der!